Altså på en måde kan man vel sige, at det startede med, at jeg blev født, fordi at jeg er født på Bornholm. Og når man er født på Bornholm, så har man helt automatisk et særligt forhold til det her sted og til øen. Og så for 1,5 år siden, der kontaktede jeg Lars Kjærulf Møller og spurgte ham, om ikke han havde lyst til at være med til at udvikle en idé omkring begrebet ø. Og så belærte han mig lidt, fordi han så sagde, fordi jeg sagde, at det her det er jo ligesom udkant, og det er periferi. Og så sagde han, nej, sådan er det ikke set derfra, hvor vi er. Vi siger, at det her det er centrum, vi ser verden herfra, hvor vi er. Det var sådan lidt morsomt, synes jeg. Og så gjorde vi det, jeg og en god kollega, som hedder Helena Heisok Park, der er performancekunstner. Vi valgte at samle en gruppe kunstnere, og sammen udviklede vi et koncept omkring begrebet ø. Øen i forhold til verden. Altså den der lille stenblok ude i havet i forhold til det store univers. Hele det spørgsmål, som handler om, hvorvidt vi alle sammen er sådan nogle små, isolerede øer, der svæver rundt, eller om vi er en del af sådan et større, sammenhængende netværk. Altså på en måde et dilemma, og på en måde er vi lidt begge dele. Det var sådan starten på det, kan man sige. I forbindelse med de første diskussioner, vi havde i kunstnergruppen, der var vi sådan meget langt omkring i forhold til Bornholm og i forhold til begrebet ø. Altså vi var tilbage i den virkelig gamle historie. Og måske kan man også se på billedet nu, at det ser ikke sådan særlig gammeldags ud, der hvor vi står, fordi vi har faktisk valgt altså at trække hele den der tid. Myte har vi valgt at trække ind i den moderne tid, ved at organisere de enkelte værker i et konturlandskab. Altså vi har sagt, at konturlandskabet det er faktisk vores grid. Hver kunstner har fået 9 kvadratmeter og en stikkontakt stillet til rådighed. Altså ideen er ligesom det der med, at i et kontorlandskab, der sidder også hver medarbejder isoleret på en måde på sin egen ø. Og jo alligevel lidt isoleret, fordi vedkommende er også en del af et større kontorfællesskab. Altså man kan selvfølgelig spørge, er der noget særligt, vi vil med den her udstilling? Har vi en særlig intention? Altså, og du vil sikkert få forskellige svar, hvis du spørger i kunstnergruppen af de 11 kunstnere, som er med. Men jeg tænker, at hele den diskussion, som handler om det individuelle over for det fælles, altså øen over for den sammenhængende verden på godt og ondt, at det er altså det at tage den her diskussion. Altså jeg håber også, at når folk kommer og kigger, at de rejser ind i den verden og ligesom stiller sig selv nogle spørgsmål om, hvordan det egentlig er. Vi lever i dag, om det nu også er den mest hensigtsmæssige måde. Når man træder ind på udstillingen her, så vil man kunne se, at vi har organiseret os som en række skrivebord, altså som en slags kontorlandskab. Men man vil også, og nogen vil måske synes, det er lidt forvirrende, se nogle enkelte værker, som har meldt sig ud af kontorlandskabet, som ligesom står og stritter lidt og er lidt anderledes. Og det er værker, som er blevet til i et fællesskab, typisk et samarbejde mellem 2 kunstnere, som har arbejdet sammen om et værk. Og det har været hele ideen med den her arbejdsproces. Det har været at reflektere det der med det individuelle og det fælles, også i vores samarbejdsproces. Og det har været interessant at se, at under arbejdet, at der er opstået 3 fællesværker, og vi er 11 i alt, så det kan man måske sige, at det ikke er alverden, men det er måske også den måde, at det reflekterer måske også den måde, verden er skruet sammen på.
Ja, det er sådan, at når udstillingen er færdig her på Bornholms Kunstmuseum, så har vi en plan om, at den skal videre til Japan i en eller anden form. Og den skal ikke bare videre til Japan, den skal selvfølgelig videre til en japansk ø. Og den skal videre til en japansk ø, der hedder Naoshima. Og det skal den, fordi at Naoshima har en række ting til fælles med Bornholm. Altså Naoshima er også et fiskersamfund. Og ligesom Bornholm er det sådan, at fiskerierhvervet, det er måske ikke det, der er mest gang i lige for tiden. Og Naoshima har, altså øen har også været nødt til ligesom at finde nye måder at overleve på og trække folk til øen på. Så vi glæder os rigtig meget til turen til Japan.